Friseur er en kvindelig individ, der modtager penge for sex. Og i de fleste tilfælde er det selvfølgelig enten en udenlandsk dame, som er kommet til Danmark, og så er blevet lovet noget af f.eks. en dansk mand. Og så har hun lovet f.eks. at det er godt liv, og du får bare hus, og du får lejlighed, alt det der. Og så har hun simpelthen presset ud til at sige, prøv at skære sex med ham her først, eller så får du ikke en skid. Og så er hun bare fortsat sammen, fordi hun ikke ved, hvad hun skal gøre. I de fleste tilfælde er... Man har hørt om folk, om kvinder, der er blevet købt ud af prostitution. Ikke lige af offentligheden, men af en privat. En bordel, det er faktisk så... Altså, det er ikke sådan lige at være på en bordel, men... En bordel, det er... Jeg regner med, det er... Det er jo simpelthen, at man kan kalde det for... Ligesom en butik. Kommer ind, så er der medarbejdere. Medarbejderne, de er så prostitueret. Og så er der jo en chef, som så er selvfølgelig bestemt over dem. Og hvordan vi skal forhindre prostitution? Der er ikke så meget at forhindre egentlig. Det er jo egentlig mest... Det er egentlig mest... altså folk, der endelig kan få noget ud af prostitution, det er jo ikke normalt. Det er jo ikke... Det er jo folk som mig og dig, det er jo folk som ikke har problemer. Det er næsten alle problemer med folks tankegang og hvad de gør og så videre. Det er altid noget, der har med barndom at gøre. For eksempel, man siger, at en kriminel, en der er meget kriminel, en morder, seriemorder, voldtægtsmand, whatsoever, han har sikkert altid måske haft en mor som, måske en mor som prostitueret, og en far som var dranker, og måske har der været vold i familien, og måske incest og sådan noget i den stil, så det er nok noget, der bunder derfra, men jeg ved ikke, hvad man skal gøre. Jeg ved ikke, hvad vi overhovedet kan gøre. Altså, det er ikke sådan, at man lige går ind i byen, så vil jeg sige, undskyld, du lyder. Skal du ud fra det her? Det er mere sådan, det er folk, som endelig ved noget om prostitueret, og ved, hvor de befinder sig, sådan noget, at der kan forhindre sådan nogle ting der, men det er ikke sådan, du kan ikke bare sådan hurtigt tage en prostitueret, og så bare hive hende ud og sige, løb. Fordi at vente og se, om dem, der så endelig ejer dem, de ikke skal finde dem igen. Og når de endelig finder dem, så er det lidt... Så har jeg lidt træt for dem, at man så har hævet dem ud, så det gerne... Jeg vil ikke vide, hvad så sker med dem på det givet tidspunkt. Men altså, ja... Jeg kan ikke gøre noget ved det. Altså, jeg har ikke noget indblik i positionsverden, eller hvordan den virker, eller noget af den stil. Det er egentlig bare... Det er egentlig op til... Det er egentlig op til vores regering at forhindre sådan noget der, men jeg ved ikke lige, jeg har ikke rigtig nogen idéer til, hvordan man skal forhindre det, og hvordan man skal forebygge prostitution og folk, der handler med prostitueret og noget af stil. Så det har jeg ikke rigtig noget til. Dårlig prostitution, det er jeg ikke tilhænger af, men som man... Hvor det kan finde ud af, så er prostitution, det har også en positiv side. For eksempel, at vi siger, at en der måske kan minde om en, der ender op som en voldtægtsmand, han har noget, hvor han bare kan betale sig til sex. Hvis han for eksempel har syge tanker om sex og sådan noget der, så kan man lige få sin vrede af på prostitueret, men det er stadig ikke fedt, men det er så igen med dem, som endelig betaler for en... Hvor man prostituerer, det er jo heller ikke normalt. Det er jo sådan, at man også udskriver sig selv for at skrue en dag nogensinde. Det eneste forkerte er en kvinde, der er en krop. Det er selvfølgelig ikke i år. Eller mænd. Men det foregår jo ikke så meget i Danmark. Det er nok mere i lande, hvor der løber mange penge rundt og sådan noget der med underverden. Altså ikke underverden, men... slumkvarterer og sådan noget, hvor... Eller fine steder, hvor sådan kvinder, som også har problemer, lige kan få en ordentlig omgang. Jeg synes ikke, det er i orden, det er ikke sådan, det burde være. Altså, man kan selvfølgelig ikke sige, at vores land burde ikke blive paradis og sådan noget der. For det bliver det jo aldrig. Men det er ikke i orden. Det er ikke sådan, det burde være.
det er ikke etisk, det er ikke etisk rigtigt. Det burde ikke kunne ske i Danmark, som Danmark er et lille land. Og med få indbyggere, vi har, hvad har vi? 5-6 millioner indbyggere. Så det ja, altså nej, det kan ikke, det kan umuligt være rigtigt, det skal ske i Danmark.